Hej. Og velkommen. I dag vil jeg snakke lidt. Ja. Yeah. Ikke rigtig andet. Altså, her kan I se, jeg har bygget Homer Simpson fra Simpson. Ja. Lidt fejl i mit Minecraft, men her er Bart. Ja. Her er Bart. Og her er March. Ja. Og jeg har jo reelt vist det, hvis jeg har set Ironson-videoen, som jeg også har lagt ud, at jeg har vist jer rundt med faction, men hvis der måske er en ny, der ikke ser den, og ikke har set Ironson-videoen, ja. Og nu bliver jeg måske hated. Men det her er præcis som Corrales har bygget det. Præcis. Så til jer, der siger, jeg er en noob, det er også fint. Men hvorfor er jeg en noob? Så må I godt lige skrive en grund. Og det er ikke fordi, at I ikke må skrive i kommentarer, for selvfølgelig må I det. Men prøv lige at begrunde, hvad I siger inden. Hernede er, ja. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg vil lave i den her video, men først skal jeg nok en Enderman. Ja, og jeg er op. Game mode. Nu kan jeg så ikke lige se den Enderman, så det er så ikke helt svært. Herinde er mit stadion.